Her er en hurtig gennemgang af vores sektion, der hedder Other Tools. Under Affiliate Web Services har du Campaign Feeds. Vi går en side tilbage. Under Get Data Feeds ser du et overblik over de kampagner, der tillader dette. Vi har pt. 1 liggende, som hedder Georg Jensen, og der vil selvfølgelig løbende komme flere. Under Super Affiliate har du her en mulighed for at tjene lidt ekstra penge. Hvis du får en partner til at signe sig op via dette link, vil vi kunne se, at partneren har signet sig op igennem dig. Det betyder, at går han for eksempel hen og laver 2.000 kroner på en måned, vil du altså få 40 kroner ud af det. Det er 2% af hans omsætning. Så du har hermed muligheden for at tjene nogle ekstra penge ved at anbefale nye partners. Som sagt tager du bare hele det der link og får en ny partner til at signe sig op via dette.